Du ist ja voll gegangen. Ja! Denn das getötet, denn das getötet. Wohin können wir nur stehen? Ja, ja, ich kann manchmal wirklich mich hell. Ich kann es ja auch kaputt, oder? Ja, hab lang, der hat noch Musik nur. War ein Jot. Da war ein Jot, der zu sehr aus. Oh nein, ich denn. Nein! Komm weg davon! Ja, das ist Gott. Okay. Ich geh dich nur dir gehen. Ja, dann lag das Trio. Löse. Hi, dann habe ich Fjand. Hi, Fjanden. Ja, Fjanden. Ja. Hallo, Fjanden, wenn du schon. Das Bot, der ließ ihn. Ja. Na, wo ist Fjand? Fjand, Trio. Wie steht's hier? Raid Dürken. Don. Don, Mann. Det store med alle de der vinduer oppe i toppen, ja. Det er Dukkens. Det andet derovre bagved, det er Kuberts. Er du sikker? Men spørgsmålet er bare, om det er der, hans main base eller ej. Det er når du synes, vi er tæt nok på, til vi bygger vores raid base. Der er nogen bevæget sig, den var der ikke? Ja. Nej. Jo. Jo, der er sgu. Det kan jeg kræfte, det er for, at der er nogen hjemme. Helt ind til væggen, helt ind til væggen. Er der nogen, der er klar med snipperen, hvis det er? Yep. Jeg sidder sammen med dig. Kan jeg gå ind her, eller hvad? Det tænker jeg, vi gør. Så, musik. Ready to rumble. Jeg er ned. En eller anden. Hvem var det, der lagde sig? Var der nogen lagde sig? De får lootet. Dem, der kan. Loot dem, der kan. Jamen, så flyt jer, så jeg kan komme ind til væggen. Så er en anden nu med eller andet. Har lootet alt nu? Ja. Ej, jeg vil nej. Hele mit body eller hvad? Nej, jeg den her, der er weapons på. Jeg kommer. Hvad? Jeg holder bare et skak her, hvis der er. Pas på ovenpå. Har I taget alle våbne? Jeg har fik en gold-action fra en. Nok min. Ja, du skal ikke gå frem med den der... Vi har alt, så bare tilbage. Ja, pas på, de står op. Jeg skulle gerne lægge gisen alt. Jeg fik samlet alt op, hvad jeg havde. Ja. Hvad gjorde vi forkert? Vi skal bare lade os ned og se 4 til. Vi tog et hjørne, og det var det, der skete, hvor de havde et vindue. Du kunne have taget gaten i stedet for. Jeg tænker lidt, måske skulle vi have fortsat ind, og så smidt 4 på den også bare hurtigt, og så væk. Nu tænker jeg også samme sted. Ja, bare 3-4 også. Nej, men til gengæld havde vi bedre shot på dem. De havde jo 4 shot på os, jo. Nej, bedre shot vil jeg så ikke sige. Det er jo ligegyldigt. Og ræbe muren ned, så kunne M249. What the fuck? De er på vej ind. Er klar? For satan. Jeg er nede. Der var vi en eller anden. Jeg er på 2-1. Jeg er nede. Jeg reloader. Der er en, der kan hjælpe mig op for det. Jeg kan ikke hjælpe dig op, jeg bliver skudt. Jeg prøver at sætte den her kris op. Tak, kris op. Op. Jeg er død. Kom der igen. Jeg fik 2 ned. Jeg fik en ned herude. Ja, bare der, min ting der. Jeg har dem. Yep, han døde der. Men altså. Nå, hvor? Ja, hvad var det for jeg fik 2 assault rifles, der ligger en herovre og skælder. Hvem ligger og ruller? Ja, jeg har altså min mur på igen. Det er i orden. Det er kanonkongen, der ligger og ruller herovre. Kan jeg lige få lov? Det er mig skylden. Ja, det gør jeg også. Jeg skyder ikke. Jeg fik 3 der. Jeg fik dukken. Hvor mange har du sænket? Jeg holdt bare foods.
Jeg fik 3 der. Jeg har 4 foods til min egen. Bare tag dem. Vi går bare ud, vi går bare ud og tager dem i stedet for. Prøv, hey, der er der Sav 2, ikke? Ja. Prøv at kigge her fra en striv af her. Hvorhen? Jeg fik en C4 med. Ah, nej. Endnu en C4. Bare ind i basen igen. Det er dukken, der ligger her. Ja, du er hende, jeg er meget ned ud igennem. Jeg fik 2 C4, undskyld. Jeg har 3 AK's på mig nu. Hvor mange C4 bruger du for at tage en væk ned? 2? 2. Altså, jeg fik spicy foran der. Jeg fik spicy foran der, så hoppede mit rekyl op, og jeg tog ham i skalle ham bag der. Andreas, du har... Fantastisk. Andreas, du har min pistol og min bolt action. Nej. Og ved I hvad, jeg er op til alt det her? Nej. Har du min pistol? Nej. Nå. Så har jeg kun min LR tilbage. Ja, men Ping har min LR, så... Jeg fik en LR. Da jeg er en ekstra, inden jeg fik assaulten herovre. Eller den skyder faktisk meget godt. Nej. Men der ligger hernede, der havde alt muligt godt på sig. Hold for os noget. Godt spørgsmål. Det er sikkert Chris. Mig. Ja, du har lige sagt, der var minusgrad herop, Chris. Altså, du står med metal armor. Tag jeres metal armor af, I står indenfor. Chris, kan du lige spille noget stemningsmusik? Hvad var det? Dang. Vi skal selvfølgelig høre piano, mand. Der er ikke andet for. Nej. Vi har leger på en her. Piano, mand. Kom med. Det er jo ikke piano, mand. Ja, det er stemningsmusik. Jo, jeg kan godt se. Har du husket at få lyd med den her gang? Ja, ja. Jeg har testet, det var roligt. Men nu, Andreas. Ah, ja. Hvad er fedt med fiskeskuret? Hvor hun rejser med en gruppe lørdag og søndag skal de ud og træde op. Så er der på bare, og så skal jeg lige skrue for mit sims. Og I skal dukke jer samtidig med. Hvorfor lander vi The Twist? Er nu jude? Ja, okay. Hvorfor sagde den? Den kommer det! Længere ned. Nå, der skal fandme save. Er det hjerten viber, eller hvad? Ja. Nej! Den gik ind foran mig! Det jeg gjorde jeg. Hvor satan? Der kommer sgu da granater, mand. Hvad? De sprang bedt, så. Jeg fik en. Kan jeg ikke lige få noget hjælp ham bagved? Jo, jeg er i gang. Tak. Ja. Er alle døde, eller hvad? Nej. De er stadig 3. Ja, hvad med jer? I er også 3. Altså, jeg fik en af deres. Jeg sagde, at grab nogle sleeping bags, hvis I kan. Der er en der. Jeg holder dem hen, hvis der er. Gør det. Jeg har craftet 3 sleeping bags nu. Jeg har bare spawnet over i vores base indtil. Jeg kan ikke gøre så meget her. Er der en af jer, der er... Hvis jeg cover, kan I så loot serveren? Jeg har taget den ene server. Der tænkte de sgu smart, hva'? Jeg har taget serveren. Det er bare en rocket til. Fuck, jeg har en ting. Jeg fik ham. Jeg døde. Jeg fik ham deroppe også.
Nå, jamen Nå, lad os stille os, lad bål, stille os og hoppe lidt. Rigtig klæde bål. Hvor står I henne? I står ikke ind i Q-kasser, I? Nej, vi står ind i main stedet. Okay, jeg står oppe i stoppen, vil jeg så sige, med Chris. Det er godt, det der er sådan lidt main sted. Jamen alle, der har noget tøj, som passer til sættet, I kan jo bare lægge det i kassen. Værsgo. Jeg er nødt til at se toppen af dit hoved på vej op. Der havde jeg trykket knappen. Hvem skød du? Jeg lukker den hat, ligesom han kom op. Jeg tror, de havde noget for midten. Ja, Melody! I'm not really sure how it goes, but it's sad and it's sweet and I knew it complete. Jeg tænker, at vi måske godt kunne skære de angreb. Velkommen til Rasmus' shop, hvad vil I købe? Jeg vil godt have en ny saver. Hey, hey, hey! Jeg vil tjene ikke, hvornår jeg afleder. Vi bryder bare helt. Velkommen til Sævebutikken. Jeg har fire bold actions på mig, og... Ej, kan vi ikke lige stille os... Sævebutikken, hvad vil du save? Ikke lige stille jer på kasserne, så vi kan få et teamfoto her. Jeg slukker lige alt det her, eller jeg fjerner lige alt det her. Gav saverne. Saverne, de skal være yderst. Nemlig. Skal stå egentlig ved at sidde. Har du tænkt dig at smide det på YouTube, eller hvad? Ja. Jeg vil bare lige klippe de ting ud, hvor du kan se design på vores base. Jeg stiller nu op for helvede. Den anden side. Jeg vil så lige få lidt rum imellem jer. Der er sådan en hel rum, der mangler her. Tak. Og så kigger vi lige på mig. Hvis det er, at saverne kan sætte sig ned. Kig lidt ud til venstre og højre side. Åh. Perfekt. Jeg sad bare og sikker på din tisko. Nå, så skulle han save sig. Hvem skød du på? Han skød mig. Er det ikke nok? Nej. Jamen, vi kunne komme op, fordi så havde vi bare kravlet op til at starte. Det var altså... Jo. Øj! Kubert! Nå, what? What? To OP. Der er turrets derinde. Der var i hvert fald meget nede der. Ej, støttet stonewall. Fuck mit, det lækker. Jeg kan ikke engang omtræde. Go! Go! Crash af serveren. Skal jeg lige bygge mig i stenen, mand. Har ikke sådan nogle stonewalls ud af alt det her? Jamen, det gør jeg også. Okay. Det kan vi jo bare være tre mænd, der gør så. Ja, men jeg smider bare lige alt det der metal der, for jeg har allerede samlet 10 har ikke sådan stonewalls. Ja. Han skal ikke have lov til at komme ud. Ja, men. Jeg går altså i sengen. Hvad var min plan? Jeg giver ikke mere, ikke? Jamen, skal vi ikke bare gå i sengen, gutter? Jo, jeg synes, jeg klokken er 6. Hold nu kæft, kan jeg sige. Det er sådan, når I engang står op. Jamen, det... Jamen, du bliver bare... Du kan ikke tåle at gå i seng, det er rigtigt.